dag samlet for at minde Andreas Nissen. Elsket og savnet. Ja, det er fint. Og så vi går ned. Jeg havde en mærkelig drøm om Andreas i nat. Tænker du stadig på ham? Nej, det var også bare en drøm. Han døde der for 3 måneder siden. Matematik igen. Nå. Hvor langt det tog så? Opgave 9. Opgave 8. Husk nu, der er lektie til opgave 11, ikke også? Ja. Så jeg hellere se at få lidt fart på. Det er simpelthen sidste gang, du ikke får lavet dine lektier. Ja, Du laver simpelthen ikke en skid, jeg gider ikke. Det er sgu ikke. Stop så. Andreas Nissen, mand. Og hvor er du grim, mand. Fuck, du er fed. Nej. Fuck dig. Kom tilbage, din grimme idiot. Jeg gider ikke mere, drenge! Kan vi bare tage en lille rødhåret hoved og putte det ned i den maskine? Okay, skal vi gå og smadre ham nu? Jeg så lige Andreas. Du er da vist ikke særlig frisk i dag. Han døde for et par måneder siden. Fuck, jeg skal pisse. Hvor fanden? Undskyld. Jeg så lige Andreas. Det passer ikke. Altså, han døde for et par måneder siden. Det kan jo ikke lade sig gøre. Hallo, jeg mener det faktisk. Ja, tig stille. Fryser du? Hvad kigger du på? Hvad laver du? Hallo? Hallo? Nogen har set min bog? Nej! Mine briller! Nej! Jeg skal nå! Nu! Hvad mener du?